så står vi her, og vi skal være lidt mere aktive i dag. Vi skal ikke sidde i vores sofa, hvor Silje hun ligger og redigerer, men vi skal hen og interviewe Tommy. Så hvis I følger med her. Vi har lige taget mikrofonen med her, så jeg har den lige i baglommen. Det er mega fedt. Så går vi bare lidt. Der er gang i den herinde ved catering. De er i gang med at lave kage. Det her, det er glasgangen, og det er lokale 4 og lokale 3 herinde, at alle kostymerne bliver lavet. Og vi regner med, at Tommy han er herinde. Det bliver lidt... Og det er så fint, du er gang i et eller andet. Det var egentlig også det, vi tænkte ville være perfekt. Stærk. Jamen, hvad er det fedeste ved dit job? Kreativiteten. Og jeg elsker jo at kreere. Ligesom, når jeg går ind i en kreativ proces, så, ligesom, så zoner jeg, så kommer jeg i en anden zone. Og verden kan gå under omkring mig. Ja. Sådan, det fatter jeg slet ikke. Jeg får under op. Hvad? Hvor er alle folk henne? Fordi jeg har bare været inde i min egen lille verden. Fuldstændig. Det elsker jeg. Så det er meget afslappende, når jeg går ind i en kreativ proces. Det er meget zen. Så det giver mig meget ro. Ja. Det er sådan en slags boble, du kommer ind i? Ja. Ja. Det er fantastisk. Mm. Ja. Hvor man ligesom bare floater i sig selv og sådan noget. Så det er rigtig lækkert. Ja. Og så kan jeg også godt lide at arbejde med mennesker. Jeg har også malet og lavet, kan man sige, kunst, hvor det ikke krævede samarbejde med andre mennesker. Og det synes jeg i længden bliver ensomt. Så jeg kan godt lide at skifte lidt imellem sådan socialt kreativ arbejde og så sådan helt alene egocentrisk kreativ arbejde. Og så skifter jeg imellem det. Så når jeg får for meget, der har været, jeg arbejder for meget med for mange mennesker, og jeg har brug for noget ro, jamen så går jeg ind, og så laver jeg sidder og skriver et eller andet, hvor jeg var i en måned for mig selv at få lavet et eller andet fantastisk, og så er jeg helt vildt hooked på at få lavet noget socialt igen. Så sådan en blanding? Ja, så pingponger man lidt imellem de ting der. Men det er rigtig altid rart at blande sin kreative proces med andre. Det er derfor, jeg godt kan lide teater. Det er glæden. Ja. Ej, hvor fedt. Og det er også derfor, jeg godt kan lide at komme her. Tak. Velopdragende. Tak skal du have. I forhold til teenager over på Sjælland. Okay, Sjælland, tag den. Ej. Tag den. Ej. Jamen, okay, jamen, så kan vi hoppe videre til det næste. Det er, hvad synes du er det mest udfordrende ved dit job? Her, eller er det hele tiden? Generelt. Generelt. Udfordrende. Budgetter. Budgetter. Og så i